Hej og rigtig hjertelig velkommen her i Aalborg City Kirke. Jeg håber, at du har sat dig godt til rette i din stol, for her kommer der nemlig nogle informationer omkring, hvad der sker i den kommende uge. På tirsdag kl. 19.00 sker der det vildeste for alle mændene her i kirken. Der er nemlig Men of Honor her i kirken. Er du mand, så duk op kl. 19.00 på tirsdag her i kirken og vær med til en helt vildt god omgang mandehygge. På fredag kl. 19.30 sker der det vildeste for alle unge her i kirken. Der er nemlig Grande. Det bliver så fedt, og det fedeste af det hele er, at det sker i Musikkens Hus. Med fede omgivelser og faciliteter, så kommer vi med kl. 19.30 til en fantastisk omgang Grande. Med hygge efterfølgende, og det bliver så vildt, har jeg hørt. Og på søndag ses vi her i kirken igen til en omgang gudstjeneste, både kl. 10.30 og kl. 18.30. Kom og vær med enten til formiddag eller aften, eller kom og vær med til begge to. Det er vores selveste Dan S. Jacobi, der vil komme og tale. Når du kommer hjem efter gudstjeneste i dag, så finder du din kalender frem, og så sætter du et kryds under den 16. november og skriver 19.00. Der er der nemlig korsamling her i kirken. Kor er for alle dem, der har hjerte for Aalborg City Kirke, hvor der vil blive delt et godt budskab, hvor vi vil have nogle koringer, og ellers bare hygge igennem med dem, der sidder ved siden af os. Kom og vær med til korsamling den 16. november kl. 19.00. På den stol, du har sat dig på, ligger der eller lå der et responskort. I det her responskort står der grupper. Grupper er et af de mindre fællesskaber, vi har her i kirken, hvor vi mødes i private hjem og deler liv og tro, og hvad der ellers ligger os på hjerte. Er du endnu ikke en del af en gruppe endnu, men kunne godt tænke dig at være en del af en gruppe, så tag responskortet på din stol, find en kuglepen, sæt et kryds og aflever det til en af værterne eller ude i infobaren. Så vil vi finde en gruppe til dig. Gruppe, det er så fantastisk at være en del af, så skynd dig at sætte det kryds og aflever det ud i infobaren. Kunne du tænke dig at vide mere om Aalborg City Kirke og hvad der sker herinde, så tag dit responskort, der ligger på din stol, find en kuglepen, sæt et kryds under infomail og skriv din mailadresse på. Så vil du få tilsendt et ugeligt infomail, hvor i der står, hvad der sker og hvad der ellers har sket her i Aalborg City Kirke. Du kan også klikke ind på vores Facebook-side Aalborg City Kirke, se en masse billeder og følge med i, hvad der sker her i kirken. Ha' en fantastisk søndag.